Når man skal se på international politik, så er det vigtigt at se på, at international politik er meget mere forskelligt end national politik, fordi at det internationale samfund er i høj grad forskelligt fra det nationale samfund. Overordnet kan man sige, at den største forskel er, at i et verdenssamfund, der hersker der i høj grad af anarki, eller der er, det er anarkisk, der er ikke en verdensregering, og der er ikke noget verdenspoliti, mens inden for den nationale stat, jamen, der er nationalstater, er præget af en høj grad af orden. Vi kan prøve at se på nogle af de her enkelte detaljer ved de enkelte lande. I det nationale samfund, jamen, den består jo af borgere, mens i det internationale samfund, jamen, der består enhederne, de enheder, man kigger på, når man studerer international politik, stater, og hvordan staterne forholder sig til hinanden. Og her kommer så den anden vigtige pointe, og hvordan de forholder sig til hinanden, jamen inden for en normal stat, eller Danmark, som for at tage et eksempel, jamen der er borgernes færden i høj grad reguleret af lov. Hvad må man, og hvad må man ikke? Jeg må ikke tage en anden persons penalhus. Der er simpelthen en lov viden for den. Det samme gør så er ikke gældende for verdenssamfundet. Det er i høj grad anarkisk. Der er sådan set ikke nogen fælles lov, der regulerer alle verdensstater. Der er selvfølgelig nogle charters, der er nogle FN-charters, der er man nogle love, som man er blevet overordnet enige om, er gode, men her er sådan en stor forskel, fordi i det internationale samfund er der ikke nogen til at udføre de her love. Altså, hvis man ser på det her nationale samfund, jamen en stor del, eller en af grundene til, at vi accepterer lov, det er jo fordi, at hvis en lov bliver brudt, jamen så ved vi, så har det konsekvenser, ikke? Vi bliver sat i fængsel, der er nogen, der kan straffe os, hvis vi ikke følger en lov, og vi også hvis vi der vedtager en lov, jamen så er der jo så personale til at implementere den, bliver lavet en ny lov i folkeskolen eller gymnasiet, jamen så er der lærere, der sørger for, at den bliver gennemført. De ting, man bliver enige om i det internationale samfund, eksempelvis i FN, eller nogle af de andre, eller en handelsorganisation, jamen der er jo sådan set ikke noget verdenspoliti, eller nogle verdensfunktionærer eller embedsmænd, som har magt til at gennemføre de her beslutninger, og kan tvinge de enkelte stater til at gennemføre de her enkelte. Så der er ikke nogen verdensregering med deres egen magtmiddel under sig. Så man kan sige, at mens staten har stærke sanktionsmidler, i sidste ende har de jo rent faktisk militæret, som de kan sætte ind mod deres egen befolkning, men indtil da så har de jo så politi, eller de kan fratage folk privilegier, så har det internationale samfund de fælles love, man kan vedtage eksempelvis i FN, der er sådan set ikke rigtig nogen effektive sanktionsmidler bag dem. Hvis man eksempelvis skal beslutte sig for at straffe et land, eller man beslutter sig for, at et land har gjort noget forkert, jamen så skal man ud og spørge de enkelte lande, om de vil være med til at straffe det her land ved at invadere det, eller fratage nogle af hvad hedder det nu, de handelsfordele, som de har. Så der er sådan set ikke FN, for at tage noget af det tætteste, vi har på en verdensregering, er ikke en verdensregering, fordi de rent faktisk ikke har nogen midler til, at de beslutninger, de tager til at gennemføre dem, de er afhængige af de andre stormagter, om de er villige til at gå ind og gennemføre det her. Og det betyder så, at jamen, om ting bliver gennemført, fælles beslutninger, som bliver taget eksempelvis i FN eller andre organisationer, jamen der er det i høj grad stormagterne, der bestemmer, fordi der er ikke nogen, der kan tvinge dem til noget, mens at i en nationalstat, jamen her er alle borgere jo sådan set ligestillet over for loven. Så det er sådan den overordnede forskel mellem et nationalt og et internationalt samfund. Det er, at i det internationale samfund, det er anarkisk. Der er ikke nogen verdensregering eller verdenspoliti, der kan sørge for, at de fælles beslutninger, der bliver taget, at de rent faktisk bliver gennemført. Og det betyder i sidste ende, at stormagterne i det her anarkiske system har enorm stor magt.